Torben, har du altid haft en drøm om at blive rockmusiker? Mange, mange tror jeg har drømt om at blive rockmusiker. Jeg havde den meget tidligt. Man hører meget om det der med folk, der startede foran spejlet med tennisketcheren og sådan noget. Jeg startede før det, fordi jeg sad og drejede rundt med sangbøger, de små syngere, hvad jeg kunne få fat i, og skråle i vildens sky, simpelthen. Også det at stå og spille, er det også noget, der er kommet ind i? Og også det at stå sådan med et band? Det at stå og spille, det var det, man stod og lod, som om man gjorde allerede dengang. Ikke? Altså det der, den fornemmelse, det er at lave en melodi og se et helt band bagved sig, det må jo være drømmen for enhver. Det var det altså også for dig? Det var det for Men mig. Men se, nu har du fået drømmen opfyldt. Hvad er så den næste drøm? Jamen, der er uhyggeligt mange drømme, ikke? For når man først har fået bandet, eller man har fået nogle folk til at gide at høre lidt på, hvad man laver, så skal man have endnu flere folk til at høre på, og man kan jo aldrig blive færdig. Har du en drøm om at blive verdensberømt? Alle har en drøm om at blive verdensberømt, ikke? Fordi når man ser en hel masse mennesker, der kan en af ens tekster og synger med og sådan noget, så vil man gerne have så mange som muligt til at gøre den oplevelse større, så mange som muligt være med på, hvad man laver, hvad man har tænkt sig. Så hele verden. Det kunne være sjovt, ikke? Ikke bare til Amerika, hele verden. Hele verden, Amerika, Pakistan, hele verden. Men nu synes jeg synes jeres musik, især den vi skal høre nu, jeg synes det er en ond drøm. Det er en ond drøm, men det er en virkelighed. Der er også onde drømme i virkeligheden. Og vi beskæftiger måske mest med den onde side af virkeligheden, men Mareridt. Og alligevel.